Hej piger, hvis I leder efter en charmerende fyr, der kan svinge lidt rundt på dansegulvet til galla, så har I fundet en rette. Hvis jeg skulle beskrive mig selv med 3 ord, så ville det nok være smuk, elskværdig og sjov. Det er vigtigt for mig, at min pige går op i hendes undertøj, og hun er blondine, og hun har en skidegod røv. Ja, hun er lidt en bad boy, så jeg tænker lidt i Thomas' kontor. Selvom jeg er en bad boy, er jeg også meget følsom type, og kan lide at snakke om mine følelser. Jeg er lidt af svigermors drøm, og så er jeg trist gave på ønsker. Hvis du vælger mig som gallepartner, så bliver det ikke kun kaffe, jeg kommer til at slubre i mig. Til hverdag elsker jeg at dybe samtaler med mine venner på syveren. Den pige, jeg kigger, den har også en fyr derhjemme. Men det har jeg ikke noget imod. For hvad han ikke ved, har han ikke ondt af. Der er mange søde piger på efterskolen. Men hvis der er en, jeg skal vælge, så er det dig, det er.